Lasse, hvordan får man egentlig en pige til at blive forelsket i en? Er der nogen, der ved, hvor man kan lade sin mobil op henne? Ja, der er sådan nogle cykler lige heroppe, har jeg set. Ja. Hvad hedder det? Hvis jeg hjælper dig med hende der Leppelotte der, ja. Vil du så lade vores telefoner op? Ja da. Super. Var det ikke den sidste? Jo, er den færdig? Ja, 80%, det er fint nok. Okay. Tak for det. Ja. Hallo? Ja, du lod mig det der røde der. Pille her. En lille pille, ja. Så giver du den til hende, og så bliver hun forelsket i dig. Svedigt? Ja. Tak. Hej. Hej, Kasper. Hej. Hej. Ja. Hvad laver du her? Det var da lige drengene, der var nogle, der valgte at flotte sig og invitere mig med i år. Ja, de er så skøre og fjolle, de drenge, de er. Ja. Men hvilken lejr bor du på? Hvad? Hvilken lejr bor du på? Jeg bor i L. I L, okay, ja. Så det er... Nu er jeg lige på arbejde. Nå, ja, okay, ja. Men jeg skal faktisk på toilet, så... Ja, tak. Det er lovligt, det gør. Kasper, du ligner pis. Jeg går. Hvad fanden? Du ligner pis! Pis! Hej, Isabella. Ikke jeg så. Hej, hej. Hvad så? Hvad så? Ja. Har du fundet? Ja, du sagde, at du boede i El. Der er et kæmpe skilt derovre, hvor der står El. Så tænker jeg, at du boede her. Hvad så? Hvad skal du høre på festivalen? Det ved jeg ikke. Okay. Jeg skal høre Rihanna. Kom, Mr. DJ, turn on the replay. Kom, Mr. DJ, turn on the replay. Hey, dig der. Vis mig din fisse. Jeg gad faktisk også godt høre Rihanna. Nå, okay. Er du fan, eller hvad? Ja, mega Rihanna-fan, altså. Okay. Min hvad det hedder... Jeg har en toiletvagt lige midt i den koncert. Nå. Ja, så der kan man ikke rigtig få den fyldt. Jeg kan da godt tage din vagt, hvis det er. Hvis du vil have det. Min Rihanna-vagt. Ej, nej, hun er bare træt. Ja, no worries. Hun er bare træt. Hun er bare træt. Stille og rolig. Du ser så sød, når du sover. Har du sovet godt? Gider du gå, Kasper? Hvad? Gå. Jeg troede, at... Fuck af. Hvad? Jeg troede sgu... Skid! Mega. Ja, okay. Fuck. Jeg tror lige, jeg har lidt travlt, men jeg går lige hernede af. Ja, jeg røg ud klar. Så er vi ligesom i gang. Hej, drenge. Hej, du. Hvordan gik det med hende der Leppelotte i går? Det gik da utroligt dårligt. Du var i hvert fald ikke forelsket i mig her til morges. Kunne du ikke finde noget at tilfredsstille hende? Ah. Kasper, slag af. Jeg tror fandme, du er en svans. Jeg er ikke nogen svans. Jeg tror, du er en svans. Nej, jeg er ikke.
svansemand. Jeg er ikke en svans. Du er så meget en svans. Nej, jeg er ikke. Bror, det er de bedste piller, man kan få til det der. Du er svans. Jeg er ikke en svans. Og sådan er det bare. Svansemand. Svansemand. Jeg er ikke nogen svans, jeg er ikke. Der er ikke nogen af jer, der kan drikke hurtigere end mig. Idioter. Så kører du godt smut. Nej, jeg gider ikke. Og du skal ikke komme op i min lejr, og du skal forstå, at vi havde sex én gang, og det var en fejltagelse. Det ikke. Der skete jo ikke noget. Så vi var ikke sammen, eller hvad? Nej. Selling gramophones, she let her blonde hair hang loose. She liked the boys from the Rolling Stones, and she could dance with whomever she'd choose. She left her home on an early morn, she let her blonde hair hang loose. She left the house where she was raised and born, with a bag full of records and shoes. And she was always everywhere, with laughter and flowers in her hair. And she could turn the dark sky blue, she would dance a million dances for you.